velkommen til tv-showet. Mit navn er Daniel Sahara, og jeg har fået æren at komme ud til den lille by i Aarhus, hvor de er i gang med at bygge et nyt ungehus. Jeg har fået æren af at møde to gymnasieelever fra Vesthimmerlands Gymnasium og HF. Hej Mia, hvad synes du om det nye koncept med at bygge et ungehus her i den lille by Aarhus? Ja, altså jeg synes, det er en rigtig godt koncept. Og Natasha, hvad synes du? Jeg synes, det er mega fedt, at unge kan samles et sted og hygge sig efter skole og være sammen i weekenden. Ja. Nu, I går jo her på Vesthimmerlands Gymnasium og HF. Bliver det et nemt alternativ for jer, når det bliver bygget lige her? Ja, det gør det. Altså, vi kan jo næsten tage over i frikvartererne, altså også efter skole. Og, altså, vi kan jo altid være her også sammen med andre mennesker. Det ligger også, hvis I nu har nogle hultimer eller så videre, så vil det være nemt initiativ at lige gå herover og bare lige spille et spil ludo, eller hvad man nu gør. Jo, det synes jeg helt klart, at det gør mere. Tak herfra.